Cirkus Petit, det er et lille familiecirkus. Vi er far og mor, 4 børn, 2 drenge, 2 piger, der laver cirkus. Det er født af kærlighed til cirkus og kærlighed til det at komme ud og optræde. En ting er, at man kan henvende sig til jer, og I tager ud og får også betaling for det, men det er ikke det, I lever af. Det kan man måske ikke. Nej, altså så skal vi til at tage noget mere for det i det mindste. Og hvis vi skulle leve af det, så skulle vi nok være et rigtig omrejsende cirkus. Dit fuldtidsarbejde, mere eller mindre, det er på arbejdsformidlingen. Ja, hvordan kombinerer du det med det her meget kreative? Fordi det vil der være nogen, der påstår, at arbejdsformidlingen den er langt fra. Ja, så er cirkus og al den musikundervisning, jeg laver ved siden af, det er jo så nok en kompensation for, hvordan det er på arbejdsformidlingen. Så selvom det måske ikke altid er lige sjovt på arbejdsformidlingen, så kan man godt have et sjovt liv. Det kan man jo sagtens. Ja, altså så længe vi selv får lov at bestemme, hvad vi skal lave ved siden af arbejdstiden, så kan vi jo opstille nogle mål og prøve at nå de mål. Og så er du nu jurastuderende. Det er jo også meget langt fra cirkus. Ja, det er det. Jeg tror egentlig, en af grundene til, at vi laver det cirkus, det er, at vi begge to laver nogle lidt firkantede ting, lidt med hjernen, og har lyst til at lege også. Men det er da rigtigt, det er da meget langt fra det, som er vores profession ellers, men måske det er det, der gør, at vi kan lide det hele samlet. Og så bor I Ærøskøbing. Det kan man sige, det er da nok det mest fjollede sted overhovedet i hele Danmark at bo, hvis man eksporterer cirkus til resten af Danmark, fordi så er det jo noget med færger og sådan noget. Ja, det er korrekt. Altså, der er nogle ekstra transportomkostninger forbundet med det, og det må vi jo så tage på vores kappe. Altså, det er der ikke noget at gøre ved. Til gengæld så er der jo gode forhold på Ærø til at skabe noget nyt og få en chance. Fordi de første mange jobs, vi spillede, dem spillede vi jo her på øen. Det troede vi godt på, at vi kunne. Når man optræder med dyr, så skal man forsøge at bruge dyrenes naturlige talenter. Og en ged, som dem her dværggeder, de er gode til at gå på line, de er gode til at balancere, og de er gode til at stejle. Og det vil så sige, så bruger vi det, de kan til at optræde med. Gedebukken Alfredo er ikke den eneste, der kommer på arbejde, når familien Harder fra Ærøskøbing turnerer rundt med deres Cirkus Petit. Far og mor kommer pludselig til at optræde i helt andre roller over for deres egne hjemmeboende børn, 2 drenge og 2 piger. Men sådan er klassisk cirkusliv jo også, fortæller Henrik Harder. Der er selvfølgelig interessen for det, og det er interessen for det mere klassiske cirkus. Vores klovnummer til udgangspunkt er de klassiske klovneentréer. Og vores tryllenummer er også klassiske. Der er ikke ret meget med hiphop og båndmusik og sådan noget med. Altså det er levende musik og levende mennesker. Men interessen, den har du så påført din familie, eller hvordan er det sket? Det må være genetisk. Nej, altså det er selvfølgelig et eller andet socialt, fordi de har været med i Cirkus Krone, og de har været med rundt, og de har jo set cirkus siden de var små. Og nogle af dem spiller så også noget musik, og det kan vi så også udnytte i cirkussammenhæng. Så kommer de også ud og optræde, og det tror jeg børn har godt af. Komme ud og stå til ansvar over for et publikum med det, de laver. Ja, fordi det der med ansvar, det er sådan et eller andet nøgleord. Altså, du er jo så arbejdsgiver for dine egne børn, kan man sige. Ja, det er korrekt. Vi uddelegerer jo noget arbejde til dem, så de har nogle opgaver, når vi er ude. Ligesom de også har opgaver, når de er inde i managen. Og det må vi jo så som arbejdsgiver og som forældre stole på, at de udfører deres opgaver korrekt. Og så kan man så spørge, er de der voksne, er de sådan nogle strenge arbejdsgiver? Nej, det synes jeg ikke. De plejer at være meget rimelige. Men, og hvis de er for strenge, så plejer vi nok også at kunne sige noget til dem, hvis vi synes, vi har for meget at lave. Men er det sjovt, det her? Og jeg synes, det er ret morsomt at være ude. Det er meget anderledes. Og lige pludselig få at vide, så har man lige fået et job i næste weekend. Og så skal vi et eller andet sted hen og lave en forestilling. Og så skal vi sidde og få en forestilling op og stå og øve den igennem og sådan nogle ting. Så det er ret sjovt. Men man når vel også til en alder, hvor man siger, okay, det er også sjovt, og det er også sjovt at være med og så videre, men jeg har også mine egne interesser. Hvor går balancen der? Det ved jeg ikke. Jeg tror, at indtil videre, der har det ikke været alt for meget. Altså. Men jeg kunne godt forestille mig en dag, det kunne blive for meget, at der ikke var tid til mine venner heller. Og sådan noget. Men så længe jeg har det, så synes jeg, det er skægt at være med. Så længe jeg har tid til også andre ting. Og så er det dig, du sørger for al strømmen og elektriciteten, når der er forestilling. Er det svært? Nej. Men det er jo et job, som er vigtigt. Ja.
Og nu er geden ved at spise mikrofonen, kan jeg se. Så nu, hvis du holder ledningen her, så sørger du også for elektriciteten til båndoptageren. Men hvad nu, hvis det ikke virker? Har du nogensinde prøvet det? Nej, ikke rigtigt. Så du er ret god til det der? Ja. Nu snakkede vi lidt om det der med at være arbejdsgiver for sine børn, når I som voksne styrer det her, fordi det er jo jer, der i sidste ende har ansvaret. Og det indebærer noget lidt specielt, hvad? Ja, det indebærer, at vi skal have politimesterens tilladelse til at optræde med de børn, der er under 13 år. Og det har været sådan ret pudsigt. Første gang, vi skulle have den tilladelse, der var politimesteren i Svendborg måske lidt usikker over for, hvad det egentlig var, han skulle. Så han ringede sådan til os for at snakke om, hvad det var, børnene skulle lave, om de skulle hoppe igennem ringe med ild eller sådan et eller andet farligt. Og, da han så fandt ud af, at jeg står på scenen, jeg er Sprikstegnmeister, det er den, der præsenterer numrene, og da han fandt ud af, at jeg som moren står på scenen hele tiden, så var der ikke noget problem. Så kunne vi sagtens få den tilladelse, når bare moren var der. Så han fandt ud af, at det var sådan set et ansvarligt foretagende? Ja, han følte sig i mindste tryg ved at sende os tilladelsen, og vi har da fået den forlænget. Først med 2 år, og nu her igen med 3 år yderligere, så det ender med, at vi får lov at fortsætte hele tiden. Er det sådan en blivende fortælelse? Det kommer an på vores børn. Altså, det er jo sådan, at jeg står for Sprikstegnmeister, jeg syr kostymerne, og min mand står for musikken. Men det er børnene, der er de primære optrædende. For øjeblikket især drengene. Pigerne, de er lidt generet i alderen lige nu, men så længe drengene vil være med, og børnene i det hele taget vil være med, jamen så fortsætter vi. Den dag børnene ikke gider mere, så siger vi tak for den gang. Det har været hyggeligt.